tilbage, eller hvorfor siger jeg, det er kun mig? For fanden der, kan I så skrive ud af mit billede, det er mig? Fuck, min stemme, det er sgu da stadig fucked up. Nå. Ja, jeg har besluttet mig for at lave min anden video, og det er simpelthen tak til en speciel person. Ja, det er tak til en masse specielle personer, som har set mine videoer, men især dig, Thor Rasmussen. Jeg vil takke dig, fordi du har, det er din skyld, jeg er kommet videre, fordi du sagde, at mine videoer var fede og sådan noget. Ja, der er også en masse andre, der har sagt det, men især dig, Thor. Så vil jeg sige, fuck dig, Thor, for at holde mig op. Klokken, den er fandme 2 om natten nu her, hvor jeg optager det her. Så fuck dig, siden du holder mig vågen så lang tid. Og så også den 24. mand, og så skal jeg redigere det, sådan den lød at uploade det. Så den er klar den 24. om aftenen. Så fuck dig. Men nu vil jeg spille her, og jeg vil lave det til en let's play. Og det er der en god grund til. Det er, at jeg spillede det her som lille, og jeg har lige vundet over det. Så, fuck it. Vi starter fandme. Jeg vil hedde D, og et E, og et X, og et T, og et G. Ja, go figure why. Eller noget. Okay, der var engang en stjernefyldt aften. Og der var et stjerneskud, der lignede præcis Ubisofts gamle logo. Fuck, der var et stjerneskud. Fantastisk. Nu må jeg ønsker, der vil være kage til alle i verden. Men hagen var, at de skulle alle sammen give det til mig. Fordi jeg elsker kage, så giv mig kage og giv mig mere kage. Okay, alle de der 4 der, det er Thomas. Ja, Thomas, hvis du ser der, så fuck dig, du er en fe, og du kan ikke gøre for det. Sådan bliver du født. Prøv at se, de der små mennesker der. Det er Kevin, fordi Kevin har sådan en wizard der, og den der frø der, det er fandme mig, fordi så badass er jeg fandme, jeg er en lille frø. Okay, så var der engang sådan en svampe kingdom, hvor der var sådan en lille sort ting. Nej, det var ikke racistisk det der. Det er racist, prøv at se, den sort, den kan ikke lide alle røde folk, prøv at se, det er racistisk det der. Og prøv at se, sådan en sort, det er apartheid om igen, bare den sort, der bestemmer over alle de røde, altså, det er fucking apartheid. Og til jer, der ikke bliver apartheid, der spørger jeres historielærer. Chok. Okay. Jeg bliver en fuld let's play, så jeg vil kun lave cuts, hvis jeg hoster, eller hvis der er nogen, der ringer til. Shit, den er nøgen. That's daddy. Giv mig lige 2 sekunder. Ja. Det klipper jeg ud, håber jeg. Ham der er troldmanden der, det er ikke mig, fantastisk, det er ikke mig, det håber jeg ikke. Ja, så alle sammen, jeg har spillet Rayman før, jeg ved det godt. Og vi vil se fuld cutscene, ellers så kan I fandme bare springe over den, så vil jeg lægge et eller andet mærke, så I kan se, hvor I skal springe til. Shake that room for me. Shake that room for me, come on, shake that room for me. Okay, flygt lille frø, flyveting. Helfer var Globox, eller Globbox, eller hvad fanden han hedder. Okay. Nej, okay, jeg ombestemmer. Thomas, du får en, fordi frøen er fucking retarderet. Ja, nu taler jeg om flyvefrø, ikke Globox. Løb. Rayman, vund op. Rayman, vund nu op. Rayman, er du død? Du går ikke imod lyset, Rayman. Gå ikke imod lyset. Din arm faldt af. Eller, men du har ikke nogen arm. Din hånd faldt af. Jeg har din hånd. Vent, du er levende. Fantastisk. Okay. Prøv at se, det der, det er virkelig en røvhul. Jeg ved det bare ikke. Det er faktisk sådan, det er et røvhul, der bare lige er sat på en aftrækker. Sådan, når du trykker på det, så vælter det ud med tynd skid. Okay. Så vi starter bare med at flyve. Nej, what? Vi styrer med piltaster. Ingen rusty for mig. Okay, piltaster. Fra side til side, lad mig se det gå. Man kan heller ikke op og ned, så kan jeg ikke engang lave sangen. Siger Thomas til Red Lums. Du kan selv være en Red Lum. Da. Okay. Ja, fuck dig. Okay, jeg har styr på det. Jeg kan det. Jeg har styr på det. Alle sammen, jeg har styr på det. Shhh! Hold nu kæft, jeg har styr på det. Fuck voice crack, mand. Det er jeg ked af alle sammen. Jeg kan ikke gøre for... Flyver jeg bare i ring eller et eller andet? Til højre.
Og der var en red lam. Og så til højre. Til højre. Til højre. Til højre, sagde jeg. Så til venstre. Okay, jeg skal samle dem der, men jeg kan sgu da ikke se, hvor fanden de er henne. Åh, der. Fuck, han er shiny, mand. Fuck, han... Flygt, flygt. Pew, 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 pew. Det er Star Wars om igen. Bare Forest version. Det er sådan den nye Star Wars kommer til at se ud. Disney version. Der er Rayman, han er med. Spoiler. Sorry, undskyld alle sammen. Undskyld alle Star Wars fans, det er spoiler. I believe I can fly. Og ja, grafikken er faktisk sådan her. Det er ikke min computer. Grafikken er sådan her. Gammelt spil. Kan ikke gøre for det. Får jeg lov til faktisk at løbe nu? 100% badass. Sådan er jeg. DexTG in your face. Full playthrough. Okay, jeg laver måske små clips i den. Sådan det mest irrelevante klipper jeg lige ud. Prøv at se hans face, mand. Det må sgu da gøre fucking ondt i ansigtet. Prøv at se sådan sover sådan der, så vågner han op med det ansigt. Prøv at forestille, hvis konen kommer ind sådan fuldstændig sur på mig, han kan bare sidde der. Jeg forstår. Hvorfor fanden smiler du? Er det en bog, han læser i? For jeg synes, den er ret i stykker. Jeg skal nok finde ud af et eller andet til næste episode. Prøv det første. Konen kommer ind, og så siger til ham, hun slår op. Han sidder bare der, fuldstændig, helt glad. Hvorfor? Fordi at du er glad hele tiden. Lige meget hvad der sker. Jeg kan ikke gøre for det. Jamen, fuck dig. Er det glædestår? Nej, jamen hvorfor fuck smiler du så? Svin da. 50 lums, 50 lums. Helt ærligt, jeg er bange for at vågne op, så se ham foran mit ansigt. Hvor fucking scary ville det ikke lige være, hvis jeg vågnede op med ham. Ja, hold din kæft, Emil. Med ham lige foran sit ansigt, bare lige. Okay. Roundhouse. Press jump. Hvad er min jump-knap? Okay, det er min roll. Det er okay. Nå, så C er min jump-knap. Hvad fuck? Okay, skal jeg den her vej? Kan jeg ikke komme derind? Og roll! Do a barrel roll! Touchdown! Yeah, tak! Så kan vi milestone. Og jump. Og jump. Nå. Så kan vi bare tage dem her. Hvad det er en næse. Sparkede jeg lige en næse i ansigt. Julemand, undskyld, julemand, undskyld, sådan, for real, julemand, det er jeg fucking ked af, jeg sparkede en næse i ansigtet. Var det endnu en næse? Julemand tilgiver mig sgu da aldrig nu, hvor jeg sparkede en næse i ansigtet. Nej. Ingen julegave til mig i år. Jeg har sparket en næse i ansigtet. På den Rayman har stadig ikke sine hænder. Glovox, jeg tager komme tilbage. It's the golden penis. Nå. Fuck, den grafik her i den er sgu da fucking lækker, mand. Altså, prøv lige at sammenligne den. Okay. Fuck! Jeg hader det her kamera. Jeg kan ikke engang selv styre det. Jeg kan styre sådan 30. Det er fantastisk. Hvor meget skal jeg lige have? Hey Murphy, what's your language video? Der. Jamen det er godt. Det er godt, jeg optager. Jeg kan ikke. Jeg kunne. Parkour champ lige her. Jeg er parkourens version af Usain Bolt.
Så prøver jeg use the left and jeg har ikke en controller, jeg har et keeper. Nå, men det er jeg ked af det her. Til alle jer, der ser det. Jamen, det er jo også skide nemt at gøre det der. Not. Min skærm, den fucking failer. Hvad fuck er det lige med det her? Okay. Jeg skal få noget af et eller andet til næste gang. Og ellers så må I fandme bare leve med det, fordi det er min. Det er min YouTube. Det er jer, der ser den. Min YouTube. Jo, jeg laver det til klipshow i stedet for. Fordi at, der er fandme alt for meget mig, der fejler. Ja tak venner, jeg klarede den endelig. Det tog mig kun et forsøg mere, efter jeg stoppede det. Og det er så løgn. Det tog mig nok sådan 47 forsøg mere. Jeg er så magisk. I can jump on those pads. Cause I am your mother. Ja, din mor kan jump på pads, vidste du ikke det? Okay. Fuck, skal der noget? Først vil jeg lige sparke til. Kan du fuck af? Den gider ikke fuck af. Okay, nu skal jeg så bare steder hen, jeg ikke kan se en skid af. Fantastisk grafik, der er her. Jeg tror ikke, jeg laver det. Nej, jeg laver ikke det her til en let's play. Okay. Jeg laver det til et klipshow. Der er vand. Jamen. Der er ingenting på min skærm. Okay, der er en god grund til, at jeg ikke laver det til en let's play. Prøv bare lige at kigge på, hvordan fuck det hele ser ud for mig. Ikke Glowbox. Glowbox, som ikke har nogen øjne eller noget. Ja, mine hænder. I've got the power in my hand. Use it to jerk off. Try to use the fire button. V, B. Done. Shabam! Wow! Rayman, you turned on the light! Pretty! Åh nej, ikke det! Åh nej! Andre, you're supposed to say that the bad guys called Andre. Stick to the script, will you? Nå, så nu har jeg et script. Han er uhyggelig, få mig væk. Få mig væk, en eller anden, få mig væk. Kan du ikke bare gå væk? Kan jeg ikke bare kaste en hånd i ansigtet eller et eller andet? Fuck nu af, du er klam. Bam, dam, bam. 41%. Next bonus level in 260 points. Nå. Men jeg tror ærligt talt, jeg vil slutte det her, og så kan jeg måske fortsætte en anden gang. Så ja. Det var sjovt. Det bliver nok ikke en særlig lang video i dag, men så må jeg lave nogle flere. Jeg har lovet, jeg vil lave 3 videoer i en slutning af så jeg vil slutte af ved at ramme ham lige i ansigtet. Det kan jeg ikke. Jeg kan hoppe og så kan jeg ikke fuck it. Så gør vi sådan her med en ryggen til ham. Sort skærm. Ja. Nå. Farvel.